Så er vi tilbage igen i No Man's Sky, og jeg er stadig i gang med at kæmpe mod det her. Jeg ved godt, det var lidt en cliffhanger sidst, og det var helt med vilje. Wow. Prøv at se, om vi kan få nakket det her to her. Ej nej, de æder vores skjold, men prøv at se, at vores skjold er helt væk nu. Vi skal væk fra dem her. Vi skal se, om vi kan komme så meget langt væk fra dem her. Lad os sætte kurs mod den der space station. Der er 5 minutter og 34. Og så vidt jeg ved, hvis vi bare flyver stille og roligt, så når de altså ikke at nakke os. Der er 2 minutter og 50 sekunder til at lande på den der space station. Indtil videre går det fint. De bliver ved med at jage mig de her. Men det er så træls, hvis man bliver jagtet af de der sentinels på en planet, og man forlader planeten. Så er man virkelig doomed, fordi så kommer de der authorities, og så er de bare efter en permanent. Jeg har ingen idé om, hvordan vi slipper af med dem andet, end hvis vi dokker på en space station. Og det kan godt bare tage 100 år. Men jeg er tilbage igen lige snart, jeg hen på den der space station. Og 30 sekunder til vi er der. Og det bliver mere med at jæres nu. Jeg har ingen idé om, hvorfor at det er så tæt på. Fuck, jeg håber, vores skjold det holder. No. Jeg har ikke sat fart ned, men af en eller anden mærkelig årsag, så har de altså indhentet mig. Så jeg håber, jeg får lov til at dock herovre. Dammit, kom nu. Stille og roligt. Ind på den her space station. Please. Please, accept me. Yeah. Så skulle de bare lige komme herind også og begynde at nakke mig hen, så har altså været lidt dumt. Fedt nok. Nu er vi docket her. Nu er vi forholdsvis safe. I hvert fald indtil vi forlader den her space station. Lige så snart vi gør det, tror jeg bare, vi skal tage hyperdrive på og komme væk herfra i en fart. Jeg har på fornemmelsen, de er udenfor i hvert fald. Restore point. Det er fedt nok. Hvis vi dør, så kommer vi ud herop. Det er fedt nok. Lad os prøve at se, hvad de har af... Har de en ordentlig gun her eller hvad? Det var dig, vi havde kigget på en gang, mand. No. Det gider vi sgu da ikke at kigge på igen. Jeg troede, de havde en ny for hver gang, vi dockede. Det har de så ikke. Men ved I hvad? Så prøver vi det bare at undocke igen. Fordi vi skal væk fra det her system her. Der er ikke andre planeter herude. Så det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg leder altså stadigvæk... det ser meget fedt ud, den der. Jeg leder altså stadigvæk efter en planet, hvor vi kan få en ordentlig base. Wow. Den er cool. What? Er det ikke et S-class? Hvad er det for net? Skal vi se, hvad det er for net, det her? Make an offer. Lad os bare se her. 29 slots. Det er en hauler i B-class. Okay. What? Den ser sgu da fed ud, mand. Vi kan faktisk... Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Det kan ikke have det betalt, så den havde færre slots end vores eget. Wow, den ser også fed ud, den der. Jeg skal lige prøve at tjekke den her også. Jeg bliver nødt til at tjekke de her. Jeg bliver simpelthen nødt til at tjekke de her. De ser så fede ud. Jeg kan godt tænke mig at finde et S-class rumskib, men jeg tror, de koster kassen. Og det har vi slet ikke penge nok til lige nu. Lad os prøve at se her. Og vi kan selvfølgelig lige sælge de der. Vi havde nogle af de der. Dem her, ja. Dem vil jeg lige sælge til dig. Dem vil du gerne have. Make an offer. Lad os prøve at se her. 26 slots. Det er også kun et C-class. Okay, det gider vi ikke. Vi gider ikke at have... Vi skal ikke gå nedad, vi skal opad, hvis vi skal noget. Men hvad, lad os komme væk fra det her system her. Det kan vi lige så godt. Jeg håber ikke, at de er derude stadigvæk. Wow, slap af, mand. Kan vi trykke M her? Kan vi ikke? Kan vi trykke M her? Kan vi godt. Fedt nok. Lad os prøve at se, om vi kan finde et andet system. Vi er her. Og lad os prøve at se, hvor vi kan komme hen. Hyperdrive has no fuel. No fucking way, mand. Lad os prøve at se her. Vi skal lige have fyldt vores rumskib op med... Hyperdrive. Wow, har vi ingen warp cells? No. Oh crap. Vi kan gøre det. At vi... Skal lige tænke mig om. Vi kan faktisk gøre det. Wow, slap af. At vi bruger stationens... hvad hedder det? Der er en teleporter inde på stationen. Den kan vi faktisk bruge til at komme tilbage til de andre systemer med. Det giver ikke rigtig nogen mening at gøre det, fordi så kommer vi lidt tilbage. Det er selvfølgelig godt, og så kan vi høste nogle... Så kan vi nemlig høste nogle af de der, hvad hedder det, ting, vi skal bruge for at lave warp cells med. Det er rimelig nemt at lave warp cells. Det tager bare lidt tid. Lad os lige prøve at se her, der var nogle ting, vi kunne upload. Discoveries. Lad os prøve at se her, vi kan upload... Hvad skal vi kalde den her, man? Rename. Hvad skal vi kalde den her... hvad skal vi kalde den her? No go 1. Sådan her. Fordi det var virkelig, virkelig no go det her. Sådan her.
Og den her planet her, den hedder også No Go Planet. Sådan her, nice, så er den uploadet. Vi kan uploade vores dyr herover, så får vi altså nanite clusters, og det er rigtig, rigtig fedt. Uploader vi alle dem her. Ingen steder. Havde vi noget i det her system her? Sunny Beach. Det er grunden til at kalde den her Sunny Beach, det var fordi det var en planet fuld af dejlig varme og alt muligt. Så vi fik 65 nanite clusters, det er sgu meget godt. Lad os prøve at se, om vi kan dock igen stille roligt. Så må vi altså bruge stationens, hvad hedder det, warp ting. Det kan vi lige så godt gøre. Oh, det er ærgerligt, for jeg synes, jeg tror, vi var tæt på et sort hul herude. Det var lidt fedt, hvis vi kunne have gjort det. Men når vi ikke kan warp, så er det fuldstændig ligegyldigt. Så giver det ikke nogen mening, at vi bare flyver rundt ud i rummet. Stille roligt rundt her. Godt, lad os komme ud af det her. Lad os prøve at se her. Der er heroppe. Skulle gerne være den der, så vi kan teleporte os. Vi kan faktisk teleporte os tilbage til vores originale base. Men det er der ikke rigtig nogen grund til. Der har vi ligesom været. Lad os prøve at se her. Base computer. Okay, det giver ikke rigtig nogen mening her. Lad os prøve at se, om vi havde... jeg kan ikke huske, hvad fanden det var. Vi har en outpost, vi kan teleporte til. Jeg mener faktisk, det er på en frossen planet. Men det giver ikke nogen mening. Hvad det er, det er vores egen, den her, eller hvad? Eller den her. Jeg kan ikke rigtig finde ud af... Og vent lidt. Jeg skal lige prøve en gang at komme ud i rummet her, fordi det kan faktisk være, at vi kan bruge det der light speed ting for at komme ud til det der sort hul, hvis det ikke er for langt væk. Det var lidt fedt, hvis det ikke var det. Lad os lige komme ud her. Ja, yeah, men vi følger med ham herude. Fedt nok. De prøver at se her, når vi nu vender rundt her. Jeg synes simpelthen, det ser ud som om, at der er et sort hul på vores map et eller andet sted. Så lige lidt væk fra den her station her. Jeg synes simpelthen, det ser ud som om, vi kunne se noget. Er det bare mig? Tager fejl? Jeg prøver lige at snurre lidt rundt her engang. Gør hvad I bliver søsvig. Bare roligt. Det gør også. Jeg kan ikke se noget som helst. Lad os lige prøve at scanne engang. Nej. Der skulle der nederne, fordi jeg synes, det var det som om der var. Ligesom om der var sådan en ring. Wow. Kommer der Freda ind, kunne jeg høre. Vi hørte det der smeltet af. Det er Freda, der kommer ind. Ret bladret effekt i øvrigt. Hov, var det heroppe? Kommer Freda ind heroppe? Ja, der kommer Freda ind deroppe, mand. Freda! Vi kan sådan set godt... Oh no. Emergency comes. Lad os lige prøve at se her. Lad os lige prøve at tage den. This is beautiful, your friend. Hvad? The fuck? Goodbye, friends. Hvad? No! Hvem vil I krige med os? Det har jeg sgu da ikke bedt om. Hvor er de så henne? Hvad er det for nogen? Hvor er de henne? Der, mand! Hvad vil du? Vil du nakke os? Jamen, held og lykke med det. Hvor blev den af? Hvor blev den af, mand? Kom her. Find os ikke i sådan noget. Glem det, dude. Du skal bare dø. Hvad var det, han ville? Jeg forstod ikke helt, hvad det var, han ville. Åh, nu kommer der flere. Det kan godt være, de vil lidt eller andet. Alligevel, lad os prøve at se en gang. Lad os skifte til Messina. Nej. Nu får vi garanteret lorte standing. Hvad? Nå, vi steg sgu da. Vi steg i rank, eller hvad? Okay. Hvem, hvad? Hvor blev det, hvad for et rumskib var det? Var det dem her? Jeg skal lige prøve at se, X-kammer. Vi kan ikke snakke med nogen, okay. Fedt, er det dem heroppe, eller hvad? Okay, lad os lige prøve. Det var garanteret. Eller var det dem heroppe? Men lad os lige prøve at tjekke vores log en gang. Det var ikke her. P. Log. Lad os prøve at se her. Hvad skete der med det her? Det forstår jeg ikke helt lige. Milestones. The Gek. Jeg forstår ikke lige helt, hvad der var, der skete der. Hvorfor har vi ikke en... Hvor er du ikke den her? Hvorfor kan vi ikke se, hvad der var, der skete lige før? Det kan vi så ikke. Det var da irriterende. Nå.
Jeg kan ikke finde ud af, hvad det var for et skib. Var det det her skib her, man, der havde... Det kan være, det var dem her, der havde sagt noget. Men lad os lige komme ind til den her freighter kig, fordi... Hvad var dem? Nej, det er ikke dem her. Jeg tror, den havde været grøn, var det ikke det? Nej, jeg ved det ikke. Vi steg i hvert fald i standings til det der gæk. Der ikke er nogen grund til at flyve ind til dem. Vi kan gøre to ting. Jeg skal lige bare se en gang. Hvad er det, vi oplader vores hyperdrive med? Eller pulse engine. Det er det her. Hvis vi nu bare... kunne finde det, som jeg så før, der lignede sådan et sort hul. Så vi bare sætte kurs det ud af med vores pulse drive. Og så bliver vi nødt til at lande på den der lorteplanet dernede, og det magter jeg virkelig ikke. Wow, cargobot. Hvor fanden kom den fra, den der? Var vi så tæt på den, eller hvad? Eller hvad er det her? Nej, den hører måske til den freighter herover, eller hvad? Oho, undskyld. Ups. Det var ikke meningen. Jeg tror måske, den her cargobot, den hører til den her freighter her. Den skal vi nok ikke... Nå, skal vi det. Vi flyver ind mod den der space station igen. Og så tror jeg, vi prøver at tage en random teleport et eller andet sted hen. Det er bare ærgerligt, at der ikke er andre ting her i det her system her. Det kunne jeg godt have tænkt mig, der var. Men vi kommer nok ikke udenom, at den der planet dernede, den er bare no-go. Det kan også være, at vi kan købe warp cells inde på stationen, faktisk. Det har jeg ikke lige overvejet. Hvor fanden er indgangen henne? Hallo? Hallo? Åbn døren. Hvor fanden? Jeg synes, der var en indgang her lige før. Bum. Det var der nok ikke et eller andet sted. Jo, her. Der. Der var den, mand. Sådan der. Ind på stationen. Så lad os prøve at se, om vi kan finde ud af, hvordan vi... hvordan vi ligesom kommer væk herfra. Ja. Og vend rundt. Havde vi været op og kigge på... Ja, det havde vi vist. Jeg tror faktisk, vi havde været op og kigge på... Den gun, der er heroppe, det gider jeg ikke igen. Lad os komme med heroppe. Næh. Godt tænk mig nogle warp cells. Hvorfor har jeg ikke også warp cells? Jeg synes fandme, jeg havde... Har vi warp cells på vores freighter? Det har vi faktisk ikke. Jo, men... Nej, det var frigate fuel. Hvad er det kræver med warp cells? Jeg skal lige prøve at se her. Vi skal antimatter housing, og det kræver... antimatter housing. Det kræver oxygen og ferrite dust. Vi har masser af oxygen. Lad os lige prøve at se her. Og hvor har vi? Har vi noget ferrite dust? Vi har magnetized ferrite dust. Det skal vi ikke bruge til noget, men vi skal bruge dem. Ferrite dust. Det var da virkelig nederen. Og det har vi ingenting af. God damn it, mand. Lad os lige prøve at se her. Kan vi købe ferrite dust? Ferrite dust, sagde det. Hedder det det? Det kan jeg sgu da godt, hvad det hedder det. Lad os prøve at se her. Buy items from the Galactic Trade Network. Lad os prøve at se her. Ferrite dust. Det kan vi ikke købe. Fordi... Det ville også være for nemt, hvis vi skulle det. Jo, men at... Ferrite dust 17. Lad os prøve at se en gang. Hvor meget kan vi bruge på det her? Jeg kan ikke huske, hvor meget vi skal bruge. Lad os købe... bare købe det her, mand. Sådan der. Feel. Så burde vi altså kunne bygge... nogle warp cells. Medmindre vi har tingene på vores freighter, det tror jeg umiddelbart ikke, vi har. Lad os prøve at se her engang. Lad os lige prøve at se her engang, om vi kan bygge... Starship der. Lad os prøve at se, om vi kan bygge... antimatter housing. Warp cell. Kan vi bygge... antimatter housing. Kan vi bygge mere? Ikke flere warp cells. Det kræver antimatter. Hvad er det, vi skal bygge? Vi laver lige en antimatter. Det kan vi godt. Vi skal lave en warp cell mere. Det kan vi godt, mand. Vi kan forlade det her lortesystem her. Fedt nok, mand. Lad os komme ud i rummet igen. Noise. Nu skal vi lige prøve at kigge ordentligt på det der map der, fordi det tror jeg sgu godt, det kan betale sig. Lad os prøve at se her. Map. Godt, lad os prøve at se her. Vi er her. Og hvorfor står... Jeg forstår ikke helt, hvorfor at den der står som destination... Hvorfor har den der sat som destination? Det forstår jeg ikke helt. Hvad er det, den søger efter nu? Quest for the stars? Hvad er det for en? Hvad er det for en? Nå. Okay. Og base computer, your capital ship. Nå, det var der, hvor vi var sidst. Nice. Og vi er der nu. Lad os prøve at se, om vi kan... Hvad er det her? Iridium drive. Oh, fuck, det kræver noget, vi ikke har.
Hyperdrive er sådan noget fuel. Det gør, at vi lige skal refill vores hyperdrive til at starte med. Serrano, få styr på dit shite. Der, warp cells. Nu kan vi warp. Lad os lige prøve at se her igen. Jeg har heller ingen idé om, hvordan fanden vi kommer ind mod midten af galaksen, og fordi, hvor læner vi er udenfor? Det kan vi se op i... Vi ser op i venstre her. Så vi skal faktisk... Er det der? Kan det der blive vores... Hvad er det her? Står ikke ved det her? Lad os prøve at warp hertil, men lad os se, hvad det er for noget. Det kan ikke skade. Eller, det kan det godt. Hvis vi ender sådan et sted med sådan en hostile planet igen, så bliver jeg en lille smule ked af det. Sorry. Lad os prøve at se, hvor vi kommer hen nu. Ja, men der er masser af planeter her. Fede nok. Godt, lad os se her. Hvad er det her for en planet? Lad os prøve at se. Det er garanteret en lorteplanet igen. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om... Nuclear planet. Fedt nok, der skal vi ikke bo. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om vi kan se, hvad planeterne er for nogen. Om hvordan... Hvor Sentinels er det, kan vi se. Er det her... det er sådan en forladt planet, der. Torrid planet. Hvad fanden er det? Det ved jeg ikke helt. Der var aktiv core på den planet. Det var slet ikke tosset. Er der flere planeter? Der! Det er jorden, mand! Lad os prøve at se her. Hvad er det her? Prøv at se, hvad det er for en. Paradise planet! Here I go. Paradise planet, det er lige noget for mig. Og garanteret, de der Sentinels, de bare er super onde. Det magter jeg slet ikke. Et minut til vi er der. Fedt. Det bliver lidt spændende at se. Hvis den her planet her, den bare er tilnærmelsesvis beboelig, altså med nogenlunde venlige Sentinels og rimelig atmosfære, så er det her, vi bygger base. Vi skal have en fed base. Det bliver vi simpelthen nødt til. Jeg skal prøve at se en gang. Der er ikke så lang tid igen. Jeg håber virkelig bare, at vi kan bygge en eller anden fed base. Jeg ved ikke, om vi er langt fra planet eller fra universets centrum her, men fuck it. Vi bliver nødt til at bygge en ordentlig base. Vi bliver nødt til at prøve, hvad vi kan lave af byggeri i den her, det her spil her. Fordi jeg kun lige lavet en lille bitte base, som ikke engang er en rigtig base. Altså. Så det skal vi gøre. Her der kan vi også få, kobold og activated copper og alt muligt. Nice. Mega nice. 15 sekunder. Så smadrer vi direkte ned i den her planet her. Ser godt nok ud, som om der er meget vand på den her planet. Gør det ikke det? Eller snyder det lidt herudefra? Me. Jeg håber, der er noget land også. Åh, god, mand. Lad os bare se her. Umiddelbart så... Er der både land og vand og alt muligt? Nice. Kan vi scanne her bare? Det kan vi godt. Lad os se her. Wow. Masser af vand. Okay, fedt. Wow. Ikke ned i vandet, så render. Er det land det her, eller hvad? Lad os lige sætte farten ned og prøve at se her. Der er land og alt muligt, mand. Er det her Serrano Island? Er det her Serrano Island? Kan vi lande her? Kan vi lande her? Jeg vil gerne lige lande her og kigge en gang. Og det er irriterende, at der ikke er sådan et kort over. Altså, et helt kort over hele den her planet her, men selvfølgelig. Nej, Sentinels High Security. No fucking way, mand. Det er så irriterende. Hvorfor er... Sentinels med high security, det forstår jeg slet ikke. Jeg forstår det ikke. Jeg kan ikke forstå det, spil. Der er jo perfekt atmosfære. Åh, jeg vil scanne dig. Jeg vil scanne dig også, så jeg kan få nogle penge. Sådan der. Nu scanner jeg alt, hvad der er at scanne her. Åh, det var nederen, mand. Hov, har vi scannet dig? Nej, vi har ikke. Vi har ikke scannet dig. Hvad er du for en? Nice. Vi scanner bare lige alle her. Hvor er det nederen, mand? Så finder vi en super fed planet. Så er det bare onde Sentinels og alt muligt. Hvor er det irriterende. Jeg scanner det her også stille og roligt. Åh, der er en, vi ikke har scannet der, kan jeg se. De røde dyr har vi ikke scannet. Hvad er det for en? Så scan dog. Vi scanner... Er det den der, hvor vi ikke har scannet? Ja, jeg forstår det ikke. Vent lidt. Har vi scannet dig? Jeg ved det ikke lige. Grabsable. Vi skal bare have så mange af de her. Kan vi ikke scanne det her? Nej, det kan vi ikke. Det er også for nemt. Den her kan vi scanne. Bum.
Vi får både penge, og vi kan altså bruge vores opdagelser til at få en masse af det der... hvad er det der? Hvad hedder det der? Du kan ikke huske, hvad det hedder. Nanite Clusters. Og det er cool nok. Hvad er det her? Hvad giver det? Lad os lige prøve at se, hvad det er. Er det dem her? Kan vi plukke dem her? Yeah! Nice. Der er mange. Og der er ingen Sentinels i nærheden lige nu. Jo, nu kommer der selvfølgelig 2 Sentinels. God damn it, mand. Det er hver gang, jeg vil lave et eller andet, prøve at tjene nogle penge, så kommer der Sentinels. Og nu går de fuldstændig retardo lige om lidt. Lad os komme væk, mand. Lad mig være. Teknisk set har jeg ikke gjort noget. Lad os komme væk, mand. Lad os komme langt væk. Kom nu. Nej. Nu er vi 3. Lad os komme langt væk. Nu flyver vi bare. Så langt vi kan. Nej. Hvordan kan de gøre det her? Forstår de virkelig ikke? Ja, så bliver vi nødt til at... mand. Skal vi nakke dem, eller hvad skal vi? Forstår det ikke helt. Hvad vi skal med det her. Noget, vi skal skyde dem her, inden at de når at kalde på forstærkelser, skulle jeg til at sige forstærkninger, men det kan vi jo fucking ikke. Dø nu for helvede. Lad være med at kalde på forstærkninger. Jeg gider det ikke. Kan du få et par missiler, kan du? Kom her, buddy. Kom her. Ja. Hvor skal du hen? For helvede. Vi er bare væk herfra. Kom nu, dø. Ja. Kom nu. Nej. Hvor er den der fucking... Shit, mand. Vi er langt fra den der space station. Oh, no. 56 minutter. No way, mand. Kan vi warp? Kan vi ikke. Vi er doomed, mand. Vi er nødt til at se, om vi kan gemme os et eller andet sted. Jeg tror, jeg har en plan. Vi kan garanteret ikke få lov til at lande på den her planet her. Kan vi det? Der er lang tid, til vi lander på den her også. Fuck, mand. Bliver det her en cliffhanger igen? Jeg ved ikke, om vi bare skal blive med at skyde det her skib her. Det kan være, vi kan prøve det. På et eller andet tidspunkt, så får vi vel... så får vi vel bare hele galaksen efter os. Det gider jeg sådan set heller ikke. Hvor er det nederen, mand? Jeg troede lige, vi havde fundet altidens planet, eller det havde vi sådan set. Men du er ikke, hvis de her Sentinels, de bare er så hardcore, så de slår os ihjel. Kom nu. Må jeg bare lige af med dem her. Dør vores skjold lige om lidt, mand. Kom her, hvor er du henne? Åh, den der, mand. Væk var du. Vi kan stadigvæk ikke komme væk, mand. Hvor er det sidste skib henne? Der her, et eller andet sted. Oppe, nede, bagved os, et eller andet. Under os. Der. Crap, det er svært det her. Det er svært at styre det her. Det... Okay, at det er svært at styre, men det er godt nok nogle gange lidt for svært at styre. Hvor blev du af? Kom nu her. Tag mine missiler for helvede. Eat it! Jeg kan ikke se, hvor den er henne, mand. Eller er der 2? Ingen idé om, hvad der laver det der skib der. Det er til at blive søsyg af det her. Vent. Kom her. Ja. Skal der bare have, mand. Lad være med det der. Det må ikke gøre sådan nogle ting. Eat it. Hvad så? Mind control device. Og garanteret, at vi stadig ikke kan... Vi kan stadig ikke få lov til at flyve hurtigt, mand. Ja, hostile ships, my ass. Hvor er de henne? Hvor er de henne? Der. Er der 1? Der er 2. Der er 3, mand. No way.
Hvorfor er jeg så heldig? Det er så dumt, det her. Nå, men ved I hvad? Der er faktisk... jeg kan ikke huske, hvor vi havde... nej, vi har ikke noget save point her, eller hvad har vi? Restore point? Vi har restore point nede på... Jeg har faktisk et restore point nede på planeten. Spørgsmålet er, om vi skulle lade os dø. Eller om jeg bare skal flyve i 55 minutter. Det er sådan skidt. Og hvad får vi her? Silver? Hele vejen igennem. Vi kunne sådan set godt lade os dø, og så respawn nede på planeten. Det er der heller ikke nogen idé. Ellers så skal jeg overvælde det, hvis vi kan komme. Vi er jo så langt væk fra alting her, mand. Var det den her planet her, eller var det den der planet her? Jeg har ingen idé, men vi prøver lige at scanne en gang. Hvad er det der? Hvorfor? Vi kan ikke se, hvad det er for en planet. Er det den der? Jeg kan ikke se, hvad det er for nogle planeter. Det var da vildt. Så langt væk er vi sgu da ikke kommet. Hvor er vi det? Vi kommer så langt ud, så vi ikke kan se, hvad det er for nogle planeter. Holy shit. Eller var det den her over? Jeg skulle godt være, det var den her nede. Jeg tror, det var den der. Jeg vil helst gerne dø uden rumskibet. Der sker ikke noget ved det, vi får vores rumskib igen. Men... det er sjovt, hvis vi ikke... hvis vi ikke mister det. Jeg mener nemlig, der går ting i stykker. Hver gang, at vi... vi mister vores rumskib. Nå. Det her, det bruger jeg i hvert fald at løse til næste gang, fordi... det var alt værd noget for den her gang fra No Man's Sky. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med. Og hvis I synes, det var det, så må I rigtig, rigtig gerne smide den her video et like. Og ellers så ses vi bare i næste video. På gensyn. Hej hej.